Har du nogensinde tænkt over, hvordan du kan få rapper for sjov i sin kælder til at stå på scenen i Store Vega som en af Danmarks mest eftertragtede rappere? Det er præcis den rejse, Mads har været på. Og i dag skal vi dykke ned i hans historie og se på, hvordan han er gået fra at eksperimentere med autotune i en kælder til at være en etableret rapper og kunstner inden for dansk hiphop. Det hele går efter planen, så vi har det rart. Og mig og mikrofonen, vi er et makkerpar. Se, det er min kammerat, det er mig og den, vi snakker. Mads begyndelse fra Drine Productions til soloartist. Mads starter faktisk som en del af en gruppe, der hed Drine Productions. De lavede deres første sang, Usain Bolt, hvor Mads rapper under navnet Bruce Lee. Mario Kart Turbo, vi er lynhurtige ligesom Mario Kart. Mads havde første vers i sangen, men ifølge ham selv var der ingen, der gad at høre på hans stil. De skippede altid, når den kom på. Det gav ham dog ikke lyst til at give op. Tværtimod. Han blev mere motiveret til at gøre det endnu bedre næste gang. Alle synes, mit vers var det værste sådan i min vennegruppe. Det blev spillet til fester hver gang og sådan noget. Og alle synes bare, mit vers var totalt dårligt. Altså, jeg fik sygt meget hate, ikke? Men altså, det ødelagde sangen. Folk stoppede sangen. Da det lavede deres næste nummer, Klar, besluttede Mads sig for at skifte kunstnernavn til Massiv, fordi han følte, at folk ikke forstod referencen til Bruce Lee. På det sociale medie Ask FM forklarede han, at det nye navn var lettere at relatere til, og folk ikke forstod referencen til Bruce Lee. I denne sang rykker Mads også frem til andet vers, hvor han fik mere anerkendelse for sit bidrag. Folk de har problem, for jeg har hovlig system. Ja, jeg flyver, kald mig fugl. Lad mig fuld af guld. Slipper nogle roser, fængsædler i ens trusser. Cirka omkring et år senere udkom sangen 100 på en anden YouTube-kanal. 100, ja. Vi er 100, ikke som nogen af jer. Hvide biler og det blå skær. Det er 100, vi er ikke bange for jer. For jeg er ikke bange for nogen amigo. Om du har et skilt eller du rykker kilo. Behøver ikke en elefanthue. For min dreng, de har blæsju. Og du kender min dreng, ja du kender min dreng, ja du kender dem. Mads brugte stadig navnet Massiv, og hans stil begyndte virkelig at udvikle sig. Mens hans venner langsomt stoppede med at lave musik, omkring starten af gymnasiet fortsatte Mads altså. Han holdt det bare lidt for sig selv. Han købte sit eget hjemmestudie og forventede, at det ville lyde godt lige fra starten. Men det gjorde det ikke. Mads siger selv, at det tog ham omkring 3 år at lave noget, der lød okay. Så købte jeg selv et hjemmestudie, fordi de andre ikke gad at rappe mere. Og sådan, du ved, jeg skulle sådan, det var måske en gang om måneden, jeg kunne komme hjem til ham der kunne rappe, eller der kunne indspille. Og så var jeg sådan, okay, nu bliver jeg nødt til selv at købe et studie, så jeg kan selv finde ud af, sådan, jeg skal selv lære at producere, eller jeg skal selv lære, det har jeg så ikke lært endnu. Og så lød det bare fucking whack, jeg kunne ikke forstå, jeg havde været i studiet sådan, ude i Universal Studier og sådan noget, lidt forskelligt. Og der lød det sygt godt og sådan noget, for der var en producer, der sad og lavede det jo, og der havde slet ikke sådan, det var ikke gået op for mig, jeg tænkte sådan, når autotune, så lød det sygt-agtigt. Og så skulle jeg selv sidde og gøre det, og så tog det mig måske, jeg tror, det tog mig ind til 3.G, før jeg lavede noget, der sådan lød af noget som helst. Og det var først omkring slutningen af gymnasiet, at han begyndte at tage det seriøst. Det var her, han indså, at musik kunne være mere en hobby, og det kunne blive til noget stort. Eksperimentere med stil og YouTube beats. I starten var Mads meget inspireret af den amerikanske rap-scene, både i lyd og stil. Han producerede en masse musik på egen hånd, men udgav ikke særlig meget af det. Han arbejdede med YouTube beats og testede forskellige lyde af, hvilket var en vigtig fase i hans udvikling som kunstner. Og det var her, han fandt ud af, hvilken stil han gerne ville forfølge. Det var meget YouTube beats, og intet ondt imod det. Nej, men det er sindssygt. Det er sindssygt. Nogle gange, altså, jeg bliver stadig meget inspireret af YouTube beats også, fordi der er masser af ting at hente os. Man skal ikke undervurdere YouTube beats, det skal man ikke. Nej. Og det var også det, vi gjorde dengang. Det var jo sådan meget for at finde sin lyd. Altså, så er det meget nemt bare lige at gå ind på YouTube, finde nogle gratis YouTube beats. Mads har altid været kreativt anlagt. Som barn beatboxeren endda for sjov. Det kreative har altså altid været en del af ham, og hans opvækst spillede også en stor rolle i, hvordan hans lyd udviklede sig. Han fortæller også, at hans far hørte en masse hiphop, men hans venner ofte lyttede til kunstnere som Kim Larsen. Det gav ham altså en bred musikalsk baggrund, der spændte fra hiphop, R&B og til en smule rock. Naturligt talent, men nervøs live. Mads har altid følt, at musikken kom naturligt til ham. Han var ikke bange for at starte, det føltes bare som det rigtige. Men når det kom til liveoptræderne, var han mere nervøs. Han nævner, at det at optræde live altid har givet ham sommerfugle i maven, inden han skulle op og performe. Han har dog altid været konkurrencemejder og troet på, at øvelse gør mester, og det er den mentalitet, der har hjulpet ham med at overvinde sine nerver og forbedre sine præstationer på scenen. Rap som personlighed og ærlighed. Mads mener, at det man rapper om ofte afspejler ens personlighed. Han siger, at det vigtigste for ham er at være ærlig i hans musik. Selvom han laver rapmusik, er han stadig et helt normal person. Og det vigtige for ham er at finde balancen mellem sit liv som kunstner og som menneske. Det
Det er den her balance, der gør, at han kan forblive tæt på jorden, samtidig med at han stadig vokser som kunstner. Personlig udvikling og venskaber. Når Mads ser tilbage på, hvor han startede, kan han godt se, at han har ændret sig meget. Både som kunstner og som person. Han har fået kommentarer fra gamle venner, om han har ændret sig. Og det kan han kun give mig ret i. Men han ser det som en naturlig del af at vokse og udvikle sig. For Mads er det sociale liv ude for musikbranchen også rigtig vigtigt. Han nævner, at han bevidst har holdt fast i venner, der ikke har noget med musik at gøre, fordi det kan blive for meget at være omringet af musikken hele tiden. Det giver ham altså en tiltrængt pause og hjælper ham med at holde balancen mellem hans musikalske ambitioner og hans hverdag. Kærligheden til musikken. Det Mads elsker ved hele processen er faktisk selve det at lave musikken. Han elsker at sidde i studio og nørkle med beats og tekster. Det er den kreative proces, der driver ham. Følelsen af at skabe noget, der er 100% hans eget. Mads er også kendt for at være utrolig produktivt. Han har lavet over 89 demoer, hvilket både er en styrke og en udfordring. For selvom det er fedt at have så meget materiale at vælge mellem, kan det også være en hovedpine, når han skal finde ud af, hvilke sange der skal være med i et projekt. Men det viser bare, hvor dedikeret og engageret han er i sin kunst. Hvor står Mads i dag? I dag er Mads langt fra den dreng, der sad på et luddødt værelse og prøvede at knække autotune. Han er blevet en etableret del af den danske musikscene. Ikke bare på navn, men også på tal. Mads har nemlig opnået det, som mange upcoming rappere drømmer om. Rigtige streams, rigtige hits og et rigtigt publikum. På Spotify ligger han nu på omkring 85 millioner samlede streams. Et tal, der viser, at han ikke bare er niche-artist, men en rapper med national rækkevidde. Hans målige lytter ligger nu omkring over 300.000 hver måned, hvilket placerer ham på et niveau med mange af de mest stabile navne i Danmark under dansk rap. Og hans mest streamede sange er Signaler med over 6,7 millioner streams. Eneste med Casey over 4,5 millioner streams. Ikke Tænk, men lidt over 4,4 millioner streams. Og de her tal afslører én ting. Mads er ikke bare på vej op længere. Han er allerede oppe. Mads rejse viser én ting. Du behøver ikke starte perfekt. Du behøver bare starte. Fra et overset 4 vers i en amatør rapgruppe til millioner af streams og tusinder af mennesker, der synger med live. Mads er et bevis på et udviklingsslår talent. At ærlighed slår image, og at dedikation slår tvivl. Det her var essensen af Mads. Hvis du vil se flere af de her videoer, så subscribe og skriv i kommentaren, hvilken kunstner du vil høre om næste gang.